Kolding Sundhedscenter er placeret ved Kolding Sygehus i et stort område, hvor den nye bygning ligger som afslutningen på den sydvestlige afslutning af hele sygehusområdet. Og i designet af bygningen har vi lagt vægt på, at bygningen skulle have sin egen identitet og markere sig i forhold til det store område. Ved at lave en forholdsvis smal bygningskrop, så skaber vi gode betingelser, dagslysbetingelser i bygningen. Og det er til glæde for borgerne og husets personale. Mod øst, der har vi en stor parkeringsflade, som vender over mod sygehuset. Og for at bygningen skulle markere sig som et markant byggeri, så har vi valgt at lave indgangspartiet som et stort treetages højt facadeparti, som virkelig formår at markere sig mod parkeringsarealet. Torvet er det første, man møder, når man træder ind i bygningen. Det er her, man bliver modtaget, og det er her, man hurtigt skal have et overblik som borger, som ny borger i bygningen. Der skal man have et overblik over, hvad der sker i huset, og en god fornemmelse af, hvor man skal henvende sig og hvor man skal gå videre. Torvet strækker sig op igennem bygningen i tre etager, og rummets volumen øges for hver etage, man kommer op. Og det skaber nogle hylder, som kan bruges og inddrages til uformelle ophold og samtaler med borgerne. Endelig så afsluttes torvet op efter i en tagterrasse, som hvortil borgerne også har adgang. I det hele taget så er bygningen og indkomstområdet præget af en transparens, som forbinder forpladsen med fredskoven, som ligger bagved. Og det sker i det, at multisalen, som ligger i forlængelse af torvet, har store glaspartier mod fredskoven. Med det her byggeri har vi skabt en markant bygning med sin helt egen identitet, som markerer sig i området, hvor sygehuset, Kolding Sygehus ligger. Og samtidig har vi formået at skabe et hus, som har en hjemlig atmosfære og virker imødekommende for byens borgere. Og lokalerne fremstår lyse og venlige til gavn og glæde for både personale og borgere. Thank you.